man fyrværkeri i februar måned? Det kan vi ikke, desværre. Men til gengæld, så kan vi gøre lige præcis, hvad det passer os herinde. Der kan vi simpelthen få lov til at springe fyrværkeri inde i husene, og vi kan få lov til at gøre det lige præcis, hvor vi vil. Og vi behøver ikke engang at tænke på, om vi skal leve havregryn resten af måneden, fordi det er så dyrt. Så det er jo fantastisk, og jeg glæder mig bare sindssygt meget til at komme i gang med det her. Hvis vi trykker på tab, så har vi vores inventory, og der er simpelthen en hel masse ting. Der er en masse raketter, det her det er fantastiske farmor. Der er også kager. Nå vent, nej det er ikke kager, det er fyrværkeri. Men det ligner lidt en kage det her, prøv lige at se. Lad os lige prøve at sætte den der. Den hedder Criminalis. Og vi kan sætte den lige hvor vi vil. Vi kan også putte den langt væk, tæt på. Vi kan rotere den. Mhm, vi kan faktisk male med fyrværkeri, hvis vi har lyst. Hvad nu, hvis vi prøver at sætte den på hovedet? Eller sådan næsten på hovedet? Som der. Og så sætte den helt dernede. Og så kan vi tage vores lighter, ikke? Det er den her. Og så kan vi tænde den. Er den tændt? Wow! Husk at gå langt væk fra fyrværkeriet, før det springer. Woo! Sådan. Og så hvis jeg synes, det larmer lidt for meget i mit øre, ikke? Så kan jeg bare lige skrue lidt ned. Wow! Tre på en gang. Er du sindssyg? Okay, god start. Men prøv lige at forestille jer, hvordan det ser ud, hvis man gør det inde i et hus. Okay, var det den? Er du færdig? Skal jeg komme og tage dig? Husk nu, venner, man må aldrig nogensinde gå hen til en fuser. Hvis ikke der kommer noget ud af den, så skal du bare gå din vej. Faktisk, ikke? Jeg synes, fyrværkeri i virkeligheden er en super dårlig idé. Men at vi kan gøre det i computerspil, det er lækkert. Jeg synes lige, vi skal prøve at tænde den her. Er du tændt? Du lyder, som om du er tændt nu. Okay, prøv lige at... Nej. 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 Hvor er den? Okay, trykken er beregnet til, at man sætter det på hovedet. Wow! Den får hele jorden til at ryste. Okay, jeg tror, vi skal gå væk fra den der. Okay, men jeg synes, vi skal udvælge os et hus, hvor vi kan bo. Det her, det ser ret cool ud. Der er sådan amerikanske flag og sådan noget. Det er et pænt hus, der er blomster. Og en køkkenhave. Det er et pænt hus, synes jeg. Jeg synes, det her, jeg bor... Wow! Ej, den her, den skal væk. Har jeg et håndtool? Den her. Nej, vent. Jo. Den trækker vi over i skraldespanden. Har vi en skraldespand udenfor? Det har vi i hvert fald. Du bor der. Sådan noget af skal der ikke være inde i vores hus, vel? Okay, skal vi prøve at sætte ild til vores hus? Eller skal vi i det mindste prøve at sætte noget fyrværkeri ind i vores hus? Hvad er alt det her? Firecrackers. Den her hedder køkkenrulle, eller nærmere sådan cooking rule, fordi det er jo sådan lidt på engelsk, så der er ikke nogen øer. Okay, der skal stå en køkkenrulle i køkkenet selvfølgelig. Okay, lad os sætte den lige der. Åh, den ligger ned. Vi sætter et par stykker. Vi kan også kaste lidt med dem. Prøv lige at se. Buh. Så er der køkkenruller alle vejen. Vent, er det kanonslag? Jeg tror, at kanonslag ser sådan derude i virkeligheden. Lad os prøve at tænde en af dem. Jeg tror, vores køkkenskab faldt ned. Det var jeg med den, der røg der. Nej, nu er der ild i huset. Okay. Jeg tror, vi skal finde os et nyt hus. Jeg vidste faktisk ikke, der ville gå ild i. Nej, det var mit yndlingshus. Okay, men altså, så lad os gå amok. Kan vi lige nå at sætte noget nyt derinde? Lad os tage nogle flere af dem her. Doomboom, hed den det? Doomboom. Doomboom, doomboom. Masser af doombooms'er. Og måske også en raket. En amazing granny. Fantastisk farmor der. Okay, lad os lige prøve at tænde noget af det. Tænd dig. Jeg skal skynde mig væk. Okay, lad os kigge på det. Hov, der var et træ. Wow! Den der doomboom, den var sindssyg. Nej, flamingoen. Vi skal redde flamingoen. Øj, den siger piv piv. Den har det virkelig skidt. Hold da op, flamingo. Det var lige bare gået galt, hva'? Jeg er også ked af, at jeg ikke lige fik reddet dig ud i tide. Okay, lad os lige... Vi roterer den lige her. Wow. Det er fedt nok, at man bare skal trykke på én knap, og så har man bare... roteret det hele. Men den kan ikke stå fast i jorden. Men det er også okay. Altså, jeg vil også være super rystet efter den oplevelse der. Men tiltag, at ilden er slukket. Vil det sige, at vi kan bo her igen nu? Det lyder stadig, som om der er et sted herinde. Jeg kan bare ikke se det. Ej, vi har også den fedeste have. Vi skulle ikke have udlagt det her hus. Men der er noget, jeg godt kunne tænke mig at prøve. Og det er sådan noget som, hvis man sætter sådan raketter på en række, har det så sådan en dominoeffekt, hvis man tænder den første.
Det er altså lige nødt til at prøve, og jeg ved ikke helt sådan i hvilken façon vi skal gøre det. Og jeg kan rigtig godt lide den der fantastiske farmor, den vil jeg gerne have et par stykker af. Når de vælter. Okay, det skal vi lige lære, hvordan man gør det her. Spawn. Nå, hvis man venstre klikker, så kan de vælte. Hvis man højre klikker, så er de simpelthen statiske. Okay, men lad os sætte en hel masse af dem her. Jeg ved ikke, om de er for langt fra hinanden til at kunne tænde hinanden. Okay, lad os prøve det her indtil videre. Vi tænder den der. Bliver den anden så også tændt? Ej, jeg kan ikke forestille mig det. Ah, sådan fungerede det ikke. Men fantastiske farmor var sådan en lille en. Altså, jeg ville have forestillet mig, at fantastiske farmor, det var det bedste. Okay, lad os bare gå amok her. Vi er på sikker afstand af det hele. Men jeg når ikke at se det nu. Ej, det er ligesom om det er nytår. Men se, det er jo her, det er lidt et problem, ikke? Fordi så glæder man sig helt vildt meget til den der nytårsstemning og sådan noget. Men samtidig kan man ikke rigtig lide fyrværkeri i virkeligheden. Der er jeg så lidt dobbeltmoralsk, fordi jeg kan godt lide, når andre fyrer fyrværkeri af. Det skal bare ikke være mig, og det skal ikke være i nærheden af mig. Men jeg har det fint nok med, hvis jeg kan se det. Okay, men jeg synes lige nu, hvor vi står herude på vejen, vi er lige nødt til at definere forskellen på de forskellige menuer her. Altså det her, det er raketter. Det her, det er batterier. Det her, det er firecrackers. Hvad er det for noget? Altså det der, det var helt sikkert et kanonslag. Men ja, det der, det var da også et kanonslag. Jeg vil sige firecrackers, det er sådan noget, der bare siger bang, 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 bang. Men den der, den sagde kæmpe boom. Så jeg tænker ikke helt, det er det samme. Ladyfingers, hvad er det her? Er det bare sådan en heksehyl? Fordi det er der en reel mulighed for. Okay, lad os se, hvad den gør. Okay, det her, det er det, jeg definerer som firecrackers. Og så er der så forskellige typer af det, og hvad gør den her så? Er det så et heksehyl? Okay, lad os se, hvor... Okay. Ja, den var hurtigt overstået. Det må næsten være sådan noget børnefyrværkeri. Så er der dem her, der hedder novelties. Insane Screamer. Er det et heksehyl? Det ligner faktisk lidt et heks... Okay, den er lidt stor. Den er faktisk pænt stor. Her var julemanden. Okay, der er forskellige slags. Der er også sådan en tryllestav. Lad os lige prøve at tænde tryllestaven. Okay. Lad os kigge på det. Jeg behøver slet ikke sætte den. Er det sådan, man kan holde i hånden? Må jeg det? Jeg tager den der. Haps. Nej, lad lige være. Nej, du skal ikke være færdig. Nej. Jeg vil gerne holde den i hånden. Okay, vi tænder den her. Og så kan vi tage den op med det samme. Ja. Så kan vi holde fyrværkeri i hånden. Det må man aldrig gøre i virkeligheden. Den kan springe ens hånd af. Jeg vil gerne sige, at jeg havde prøvet det. Eller det ville jeg faktisk ikke. Det kunne faktisk være vildt noget, hvis jeg havde prøvet det. Men jeg har hørt om nogen, der har prøvet det, og jeg er ikke sikker på, at de kunne lide det. Jeg tror ikke, de kunne lide det faktisk. Men i det her computerspil, der kan vi simpelthen få lov til at holde det i hånden. Wow! Og jeg elsker, når det siger den der lyd. Det lyder mega fedt. Okay, så det her, det er tryllestav. Så er der tubes. Fox Unlocked. Og der er PewDiePie. Og Mr. Beats. Jeg vil have den her. Den er flot, der er en rev på. Altså, nu hvor vi lige har det så hyggeligt, ikke? Jeg kunne faktisk godt tænke mig at høre. Kan du godt lide fyrværkeri? Og kunne du forestille dig nogensinde at fyre fyrværkeri af? Fordi det kunne jeg ikke. Men kan du lige at kigge på det? Okay, vi tager den der. Så. Wow! Sådan der. Der har vi simpelthen noget. Er der kun et skud i hver? Jo. Så skal man bare sætte rigtig mange af dem. Jeg tror faktisk, hvis man bruger den her, ikke? Så tror jeg, man kan tænde flere på en gang. Og hvordan vi helt gør det, det må vi lige finde ud af. Vi skal have nogle af de her PewDiePie. Den væltede. Den kan være stadig godt tænde, selvom den vælter. Det er også noget, man helt sikkert skal lade være med i virkeligheden. Hvis vi lige roterer den lidt, så kan det være, at den ikke vælter. Det vil også være en fordel, tænker jeg. Vi kan også kaste med dem. Der er mange af dem der. Okay. Så vent, fuse connector. Så klikker vi på den her fuse. Og så klikker vi på den der. Og den der. Og den der, den der. Vi tænder dem alle sammen på én gang. Og så også over til dem her, faktisk. Så vil det sige, nu har vi sat dem alle sammen sammen. Og så hvis vi så tager vores lighter her, og vi så tænder den her. Så tænder dem den alle sammen. Men det er fancy det her. Vi kan godt gå lidt tættere på. Det kan vi godt tåle. Der er langt over. Der skulle måske have været noget på vejen her. Jeg tror, vi mangler den der.
Ej, det skulle vi lige have connectet. Wow! Det var noget til den næste mand. Prøv lige at se det der. Wow. Okay, den kan også godt skyde op i luften, hvis den skyder den rigtige vej. Det er lidt farligt det der med, når de bare skyder hen ad gaden. Det er den der ting til at gøre. Wow. Åh, det er flot. Det glimter helt vildt. Det er total julestemning, den her. Jeg elsker PewDiePie. Det er kæmpe julestemning på... Bui! På dåsemand. Prøv lige at se. Jamen, det er beautiful. Og prøv lige at forestille jer, hvis det var sådan, at vi bare tog hele det her nabolag, og så bare satte sådan nogle på stribe, og så satte dem alle sammen sammen, så de alle sammen sprang i luften. Det kunne være så cool. Hvad med den her Mr. Beats? Hvad kan du? Og den skal vi altså også lige kigge på. Wow. Okay, den kan det der. Så det her, det er sådan nogle, der bare står og skyder et skud op i luften, og så springer de i luften derop. Så det er lidt ligesom en raket på dåse. Og så er der props. Okay, wow. Der er flamingoer. Flamingotog. Okay, måske skulle vi sætte dem op. Hvis vi højreklikker i stedet for, så står det. Hvilket også er fancy. Så er der sådan noget her. Jeg ved, det her det er sådan noget totalt sprængfarligt noget. Jeg ved ikke rigtig, hvad man bruger det til. Men jeg tror, det er sådan noget, de opbevarer lader. Så måske har det noget med bondegård at gøre. Det ved jeg ikke. Men jeg er helt sikker på, at hvis vi sætter ild til dem, så går der ild i. Jeg tør ikke. Okay, det kan vi. Ja, men det kan vi godt. Det kan vi godt. Jeg er ikke sikker på, at det var en god idé. Okay, det der, det skal vi heller ikke gøre i virkeligheden, fordi så går der ild i buskene. Det er ikke så godt. De forsvandt alle sammen. Okay, nu har vi ligesom fået defineret, hvad de forskellige slags er. Lad os finde et hus, vi kan springe. Der står en tankstation her. Skal vi lave en kæde af fyrværkeri hele vejen rundt om? Jeg tror også, nogle batterier her, det kunne sikkert være meget sjovt. En messenger. Der er godt nok mange stykker fyrværkeri i den her. Så hvis vi lige lægger et par stykker af dem, og så kæder vi dem sammen, og så tænker jeg, at det hele det siger kaboom på et tidspunkt. Der er også en tank herovre. Over til den. Er I klar til at se den her tankstation bare brænde op? Jeg ved ikke, hvad den her tankstation... pizza. Har gjort os, men et eller andet har han gjort os. Vi er lige nødt til at tage pizzaen med ud, fordi ellers har vi ikke noget aftensmad. Og jeg ved godt, det er lækkert det der med, når man får varm pizza, ikke? Men jeg tror, det der, det bliver lige overkanten. Vi gemmer den i busken, fordi så kommer der ikke nogen dyr og tager den. Sådan der. Vi blev slet ikke færdige med at sætte fyrværkeri herinde. Og så bag kassen. Der står et græskar. Er det Halloween eller hvad? Ej, det er faktisk mest jul. Kan vi gå ind ad døren? Det kan vi ikke, men vi kan sætte den her inde på den anden side af døren. Okay, nu har vi fået sat et par stykker af dem her. Lad os sige, det er nok. Og så tror jeg faktisk også gerne, jeg vil have nogle af de der køkkenruller, fordi at så ser det også bang samtidig. Altså, jeg er lidt i tvivl om det andet, det siger bang nok, ikke? Det er vi jo ligesom nødt til. Okay, så lad os trykke på Q, og så tager vi lige vores fuse connector, og så sætter vi dem alle sammen sammen. Eller i hvert fald alle dem, vi lige kan finde. Jeg kan godt lide, at de her fuses, de ligesom lyser op, fordi så er det lettere at finde ud af, hvor mange der skal sættes sammen. Men vent, jeg fik ikke sat den der sammen med den der. Okay, vi sætter bare snore alle vejen. Kan vi også nå ind på den anden side af døren her? Ej, det kan vi ikke. Så tror jeg, vi har det hele herinde, så skal vi udenfor. Der er mere. Men altså, vi kan jo både tage frem og tilbage. Vi kan connecte alle sammen, så det bare springer i luften på én gang. Det behøver ikke være i sådan en kæde. Det er jo så fantastisk, altså. Man kan virkelig være kreativ og lave noget fedt, men altså... Jeg ved ikke, jeg er nok mere til det der lidt kaotiske, hvor vi bare sætter ild til det hele. Der ligger også noget herovre. Og så sætter vi lige den sammen med den der. Og så tror jeg faktisk, vi skal til at tænde det hele. Er I klar? Jeg er ikke klar. Jeg skal lige have lighteren frem. Nu er jeg klar. Er I klar? Okay, jeg tager næsten ikke. Så er der sat ild til den der. Hvis hele tankstationen springer i luften, før jeg når at springe resten af fyrværkeriet i luften, så bliver jeg skuffet. Okay, jeg kan godt se, det er måske ikke lige det bedste stykke fyrværkeri at gøre det her med. Er det det? Okay, der er pænt meget af det nu. Men tankstationen er ikke sprunget i luften. Okay, det kommer måske ikke til at springe i luften. Måske skal der lidt stærkere sager til. Ellers ikke, så tager vi altså bare lighteren og sætter direkte ild til de der benzintanke. Det tænker jeg godt, vi kan. Wow! Var det et kanonslag? Hmm.
Wow, der skete noget der. Vi er nået til alle kanonslagene. Wow, du ryster nu. What? Men er vi ikke nået til dem her endnu? Interessant. Jeg kan høre noget. Okay. Så nu begynder dem her at gå i gang. Wow. Men der er rent faktisk nogle af dem, der kommer op på himlen der, og det er rent faktisk også pænt, også selvom vi bare laver hærværk. Det er sådan virkelig smooth fyrkeri, det er ret nice. Wow, prøv lige at se. Skiltet faldt ned. Nej, hav, det ryster. Det kilder lidt i næsen, ikke også? Er vi færdige? Nej, vent, der er stadig noget. Man skal være helt sikker på, at det er helt slut, før man går hen til det. Men der er stadig alt det her indenfor. Og så er skiltet bare gået ned foran vores ansigt. Altså lad os lige flytte det der skilt der. Men kunne jeg lige flyve? Fløj jeg lige herop? Eller gik jeg bare på det? Ej, det synes jeg er sejt. Jeg tror lige, jeg hopper ned igen. Wow. Nu er der altså godt nok gang i tankstationen her. Men skal vi ikke også lige prøve at tage vores light? Slap off, mand. Skal vi lige prøve at tage vores lighter, og så se, om vi kan sætte ild til den her? Jeg har det helt skidt til at stå ved siden af. Men det er måske heller ikke der er benzin i. Måske skal vi over til den her. Okay, vi prøver lige at sætte ild til den her. Der er ikke noget. Hvad så med den her? Jeg tror ikke, der sker noget. Eller hvad? Ja, det gør der nok ikke. Men hvis vi tager en af de her tanke, ikke? Kæmpe tank, og sætter den her lige ved siden af. Jeg ved, om der så sker noget. Vi sætter et par stykker om hele vejen rundt om. Så er den der masser af spring i luften. Jeg tænker ikke, vi behøver at connecte. Gør vi det? Jeg sætter ild til den der. Sådan der, så er der ild. Lad os prøve at se, hvor meget der springer i luften. Så er det der. Der er kæmpe ild i træet og huset bagved. What, det var sindssygt det der. Den der bil, den har det dårligt. Mildest talt dårligt. Der er ikke noget benzin til. Hvor er mit fyrværkeri? Er der stadig ild i det? Okay, nu er der ikke ild mere, men jeg er faktisk lidt nysgerrig efter at finde ud af, hvor det der fyrværkeri det kom fra. Var det noget, jeg havde sat på et andet tidspunkt, som jeg ikke havde fået fyret af, eller hvad? Okay, sindssygt. Kan jeg vide, om man så kan springe den her dør af, om man så kan komme ind i huset, eller om det bare er lukket? Det kunne være ret sjovt at finde ud af. Vi tager sådan en tank her, ikke? Så sætter vi den lige der. Der er to. Ili. Sådan der. Ej nej, hen til døren, du. Huh. Okay, vi kunne ikke springe døren af, men der er ild i buskene. Jo, det ville jeg ellers gerne. Det kunne have været fedt, hvis vi kunne komme ind i det her hus. Okay, nu tror jeg altså, jeg vil prøve at lave en helt lang række af en hel masse raketter. Kunne det ikke være mega cool at prøve, hvis vi nu tager en af hver, ikke? Og så sætter på række? Og så kan vi kæde dem alle sammen, så de ligesom fyrer af på nogenlunde samme tid. Ej, nu får vi så ikke lige sat dem på samme niveau og sådan. Åh nej, vand, de er skæve. Det var ikke meningen, de skal være skæve. Hvis jeg skal stå og rette dem alle sammen individuelt, så ved jeg ikke helt. Måske er det meget okay, de er skæve. Det tror jeg sikkert, det er fint. Hov. Ja, vi gør lige sådan her, ikke? Jeg er nok ikke så god til at sætte dem lige. Det kan vi nok godt blive enige om. Okay, de sidste her, de ser rimelig crazy ud. Prøv lige at se. Og så er der sådan en her med amerikansk tema. Okay, lad os lige fuse alle dem her. Du skal sætte sammen med dig, og den der. Den, der ligger ned, den glemmer vi. Der skal ikke være uorden i systemet, kun en af hver. Og vi behøver faktisk slet ikke trykke på selve den der fuse. Vi kan også bare trykke på selve raketten, så går det nok. Jeg glæder mig mega meget til at se det her. Det bliver totalt vildt. Bum. Okay, så tager vi lige vores lighter, og så starter vi herover. Jeg tror faktisk, det er sådan, at de bliver dyrere og dyrere og større og større. Jeg ved ikke helt. Det kunne man godt sådan lidt forestille sig, fordi det virker lidt som om de seje er hernede i bunden, og de mere basic, de er heroppe. Lad os prøve at tænde den her fantastiske farmor. Wow. Men der var to. Men hvad? Det gik bare super stærkt. Okay, wow. Okay, det her det er sådan nogle røgskyer. Og det der, det er cool. Og så bliver den rød og hvid. Og gul. Wow, prøv at se den der. What?
det var sejt. Ej, jeg elsker den her lyd, eller du ved ikke, det er lidt uhyggeligt også. Nej, der er smiley. Wow, det der fyrværkeri, det er seriøst mit yndlingsfyrværkeri. Sådan nogle kan man også få i virkeligheden. Det var så det. Det var så det. Ej, hvor sindssygt. Okay, men nu fik vi ligesom det sat på plads. Vent. Der ligger en pizza på taget. Nu havde jeg også lige glemt den anden pizza over i busken. Det var da også lidt irriterende. Men nu kan vi simpelthen tage den her og lige sætte... Hallo? Lige sætte den i sikkerhed herude. Ikke ved flamingoflora, fordi flamingoflora, hun er godt nok sulten i dag. Vi lægger den der. Men jeg tænker også lidt, at måske skal vi prøve at se, hvor meget vi kan springe det her hus i luften. Hvad er det her? Den har jeg slet ikke set. Popper Boy. Hvad står der det? Popper Boy. Vi sætter en hel masse forskellige ting herinde. Og jeg kunne godt tænke mig en funktion, som bare automatisk binder alle de stykker fyrværkeri, der er her i huset sammen. Det kunne være lækkert, men nok også lidt svært. Okay, vi skal helt sikkert også have nogle af de her propane tanks. Er der egentlig forskel på farverne? Det ved jeg ikke, vi sætter dem begge to her. Vi skal have ild i hele huset. Også ovenpå. Kan vi komme ovenpå? Det kan vi faktisk godt. Der har vi også sprunget døren ud. Hold da op, sikke noget rod, vi fik lavet sidst, vi var her. Okay, mere fyrværkeri. Vi skal også have... Vi skal have flere af de her. Boom. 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 Ej, jeg kom til at sætte den her i vejen, så jeg ikke kan komme forbi. Jeg ville have højre klik... Eller nej, jeg ville have venstre klikket, men så kan vi tage højre klik. Nå, så må vi hellere tage den. Bum, bum. Nemt. Dragon Battery, hvad er det for noget? Lad os lige kigge her. Det lyder nemlig også ret spændende. Lad os prøve at kigge på det. Wow. Oj, den er flot. Lad være med at stå i vejen, lygtepæl, mand. Wow. Dem skal vi have. Også i garagen. Og så sætter vi også et par stykker ovenpå. Jeg ved, hvor pænt det kan blive nu. Jeg har ikke rigtig lyst til at sætte for meget. Oh, beehive. Sådan skal vi have. Jeg vil også gerne kunne se, ligesom, hvad det er. Jeg vil ikke have, at det hele bare blæser fuldstændig til, selvom det kommer det nok også lidt til. Men lad os prøve at connecte alt det, vi har sat indtil videre. Har jeg sat noget herud? Nej, det har jeg faktisk ikke. Men nej, jeg kan selvfølgelig ikke connecte det her, de her propane tanks. Selvfølgelig kan jeg ikke det. Men jeg prøver sådan lidt at klikke tilbage på nogle af dem, jeg har klikket på allerede sådan nogle gange, fordi så springer de nemlig i luften på nogenlunde samme tid. Jeg ved faktisk ikke helt, hvordan det kommer til at fungere, men jeg håber på, at det hele siger bang. Og det må også gerne blive pænt, hvis der nu kommer sådan nogle stråler af mega sejt fyrværkeri ud af vinduet. Det kunne da også være cool. Okay, nu tror jeg sådan set, at de alle sammen er sat sammen på den ene eller den anden måde. Så skal vi simpelthen bare lige sætte ild til den ene af dem. Og det bliver lige den her, besluttede jeg lige. Skal vi op og stå på bilen? Okay, så ligger den simpelthen og skyder af herinde. Wow, det bliver pænt. Wow. Jeg tror ikke rigtigt, at de her tanke, de tænder... Vi tænder lige den der, bare fordi vi kan. Wow! Goodbye, tank! Nej! Wow! Wow! Nej, what? Nej, prøv lige at se! Hey, min skærm frossede bare, fordi der skete så meget på én gang. Ej, var det sindssygt. Wow, nu fik vi da godt nok tændt det hele. Ej, det er beautiful. Nu er der noget, der siger piv. Prøv at se, der var fyrværkeri helt her derovre. Wow, nu er det næsten det snær. Nu er der egentlig hele huset igen. Der er masser af stakkels vores hus. Fik vi overhovedet tændt den der? Ja, jeg tror muligvis, den er brugt. Men altså, det er mega fedt at lave alt muligt ballade med fyrværkeri i det her spil. Især fordi, altså, det er ikke det fedeste i virkeligheden. Det ser fedt ud, men det er super farligt, super dårligt for miljøet, super dyrt. Og er der andre super ting, det er? Det er dårlig stil.
Okay, jeg har lige prøvet at lave et lille eksperiment. Det er ikke fordi, jeg har kun sat ild til nogle af tingene, eller jeg har kun forbundet nogle af tingene. Men det kunne da være ret sjovt at se, hvad der sker, hvis man bare fyrer en af dem her af. Hvor meget der rent faktisk springer i luften, og hvor pænt det bliver egentlig. Lad os prøve at gøre det. Det bliver ret sindssygt det her, det tror jeg det gør. Hvad nu hvis vi starter med dig? Du er en worldstopper. Wow. Wow. Jeg kan godt lide, når de springer i luften hernede. What? Det er sejt det her. Åh nej, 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 nej. Det går galt det her. Det der, det er en ret vild tank. Jeg ved ikke, om det er noget, der kan springes i luften. Der er sikkert en masse ting, der kan springes i luften. Og det skal vi gøre i dag, fordi det er et computerspil. Og det er meget federe, end at gøre det i virkeligheden. Og prøv at se. Der er nogen, der har en tændt pejs herinde. Det er spændende. Skal vi lige finde et eller andet, vi kan smide derind? Vi kunne da lige starte med en... Ej, okay, er det lidt voldsomt? Vi starter lige med et lille heksehyl eller noget, ikke? Insane Screamer. Kan vi smide den derind? Åh, oh, det virker rent faktisk! Åh, oh, hvor sejt! Men hvad, skal den ikke tænde? Wow! Hold da op, mand. Sikke en fest! Wow. Hvor kan vi sætte mange af dem herinde? Det der, det er jo en lighter, der bare står der til at starte med. Det er jo fedt. Så behøver vi ikke sætte ild til dem alle sammen individuelt. Der var faktisk nogle af jer, der bemærkede med den sidste video, at jeg sagde, at jeg havde fået en bananbalsam i min julekalender. Så var der nogle af jer, der bemærkede, hvilken julekalender det var, og det var The Body Shop. Og det er rigtigt. Det er 100% rigtigt. Jeg har haft en The Body Shop julekalender igen i år, og det er det fedeste. Det skal jeg have hver år. Men der var også nogle af jer, der bemærkede, at videoen altså kom ud den 30. december. Der er der ikke nogen julekalender, der stadig har lovet til den 30. december. Det er også korrekt. Jeg optog videoen den 9. december. Så der gik noget tid, før den kom ud. Men det var fordi, der var også et problem med den sidste video. Og det var, at jeg havde ikke fået spillet med. Så alt det fyrværkeri, I har set i videoen, de lydeffekter har jeg siddet og sat ind individuelt. Det var noget af en opgave. Det tog 3 dage at redigere det. Og så havde jeg selvfølgelig også lige den begrænsning, at jeg skulle vente på, at spillet det lige udkommer sådan. Fordi ellers så ville jeg jo ikke... Wow, så lige af, mand. Jeg var lige ved at sige noget. Fordi ellers så ville jeg jo ikke kunne gå ind og finde spillet med det samme. Og det synes jeg, I skulle have lov til. Nå, det var så den lighter, som vi havde der. Er der andre, der har en lighter? Det ser ud som om, der også er noget lys inde i det her hus, men det er så en loftslampe. Ej, der... der er også en lille pejs. Okay, så kan vi også bruge den. Men altså, I synes, det var mega fedt med det her fyrværkeri, og det synes jeg også. Så jeg er super glad for, at I gerne vil se mere. Og så synes jeg altså også lige, vi skal benytte lejligheden for at tale lidt om nytårsaften, fordi nu er det jo overstået. Hvordan gik det med jer? Var der nogen, der fik blæst fingrene af, eller hovedet af, eller... Ej, nu står vi. Det var lidt for meget, det der. Var der nogen, der kom til skade? Jeg håber ikke, I kom til skade. Jeg håber, at I var fornuftige, og lå være med at gå for tæt på fyrværkeriet og alt det der. Fordi det er lidt nederen. Jeg vil sige, jeg havde ikke købt noget fyrværkeri, det har jeg aldrig gjort før. Men der var noget, og det var min søsters kæreste, min sår, og han havde købt en lille smule. Og det var altså kun sådan en pakke eller sådan noget, så det var ikke særlig meget. Og selvom det var så lidt, så var der en af raketterne, selvom den stod i stativ og sådan noget, som bare sprang i luften ned på jorden. Og vi alle sammen bare skulle gå i dækning. Det var bare overhovedet ikke særlig sjovt. Det fortrød jeg sådan lidt, jeg var en del af. Okay, vi skal sætte dem her sammen nu. Så den der, til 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 den der. Og så fortsætter vi ellers bare. Tænker faktisk, vi laver sådan en helt snørebånd her. Okay, hvordan skulle vi gøre det? Det gør vi sådan der, og så over til den der, og... Det er ikke et snørbånd, men det går nok. Det er faktisk nærmere sådan lidt et spindelvæv. Okay, lad os tænde dem her. Så får vi lige nogle gode nytårsraketter. Yay! Wow, de er flotte, dem her. Jeg vil sige, nytårsaften, ikke? Jeg synes ikke, det var så sjovt. Wow, prøv lige at se den der, den flyver. Åh nej, det gik galt. Se, allerede nummer 3, det går galt. Selv i et computerspil, i virkeligheden går det altså også galt hele tiden. Men derude, hvor vi holdt nytår. Wow! Der var nogen, der fyrede krysantemum-bomber af, og de sagde kæmpe bang. Og det er bare overhovedet ikke særlig sjovt, og jeg tror heller ikke, det er lovligt. Nå, lad os lige sætte ild til den der. Den står bare der og keder sig. Det skal den jo helst ikke. Ej, de er også super pæne. Jeg elsker blå. Blå er en mega flot farve. Hvad er det, der står herovre? Det her. Oh, automatisk lys og alt muligt. Jeg tror, det her det er sådan en gastank. Noget propane eller et eller andet. Sådan ligesom dem her. Bare en kæmpe stor en. Så hvad sker der, hvis vi lige tager og sætter ild til den? Vi skal lige have et par stykker her.
Så skal vi lige sætte lys til den her. Nej, hvad? Jeg tror, jeg kommer til at træde på den. Gå lige ned igen. Hallo, tænd nu den der. Nøj. Ej, jeg er sådan lidt bange. Jeg tror godt, vi kan blive enige om, at der var gas i den der. Hov! Hvor skulle den hen? Prøv lige at se. Men hvad var det der? Sig mig engang, var det naboen, der havde gemt endnu mere for mig? Det der, det var ikke fyrværkeri. Eller måske var det fyrværkeri, men det var ikke de der tanke, jeg havde sat. Hvad sker der? Jeg kan høre et eller andet. Var det den der? Hvor kommer du fra? Kommer den op fra taget? Eller hvor kommer den fra? Kan vi sætte ild til den? Den hedder Tim. Hvorfor står der Tim på den? Oh, det var simpelthen, jeg har ikke fundet resten af naboens fyrværkeri, og nu ligger den derinde. Hold da helt op, mand. Jeg tror, det var sådan en, der fløj afsted lige før. Ja, nu er der så ild på hele farmen. Ved I hvad, naboer? Så skulle I have lade være med at gemme det der fyrværkeri til næste år, ikke? Jeg kommer faktisk bare og slukker bomber, det er bare det. Kan vi også sætte ild til græskarne? Nej, desværre ikke. Men de bliver simpelthen ved med at putte mere fyrværkeri ind i den der. Altså, den er da også sej. Kan vi lige skubbe lidt til den, sådan, så den fyrer ud ligesom den anden? Kan du ikke lige... Vi tager vores physics tool. Den der. Så kan vi lige flytte rundt på den. Kan vi sætte den et eller andet sted hen, hvor det er sjovt? Prøv lige at se. Vi kan flytte den mega langt, men det gider jeg ikke, fordi så skal vi også gå derover. Det er ikke sjovt, jo. Vi sætter den bare her. Så lad os skyde den afsted. Nej. Jeg gemmer mig bag majsene. Hvilke majs? Der var ikke flere majs tilbage. Åh nej. Ej, det er sjovt. Lidt uhyggeligt, men også lidt sjovt. Kommer der en time mere, eller hvad? Se, den bliver ved med at komme tilbage. Det er totalt snyd, det der. Nå, jeg tænker, vi er færdige med at kigge på Tim. Jeg tænkte faktisk, jeg ville kravle op i det tårn, der var her ved siden af, men der er ikke rigtig noget tårn mere. Er der overhovedet nogen farm tilbage? Kan vi gå ind i den her? Vi kan ikke sætte ild til den. Kan vi sætte ild til... Hvis vi tager sådan en der propane der, og så sætter den her. Hvad sker der, hvis vi tænder ild til den? Eller den? Så... Kan vi smadre tårnet? Det står simpelthen bare fast, det tårn. Okay, fair nok. Der står sådan nogle bistader her. Og nu ved jeg godt, man skal være sød ved dyrene og sådan noget, men måske har bierne jo ikke opdaget, at det er nytår. Så måske er vi sådan ligesom nødt til lige at fortælle dem om det. Så sætter vi bare lige sådan en hernede i vejr. Faktisk lidt forskellige, ikke? Altså, hvorfor gider den der ikke? Nå, den vil ikke være nede i. Den er for massiv, simpelthen. Det er ikke så godt. Den er også massiv. Stop nu, de andre kunne godt. Jamen, altså. Det skulle vi bare ikke have lov til. Og så kan vi da lige sætte et batteri i midten. 2021. Den var der ikke sidst, vi spillede. Der er også kommet en opdatering siden sidst. Og den var også kommet ud, da den sidste video udkom, så det var ikke så godt jo, at jeg havde optaget den så lang tid i forvejen. Men altså, sådan er det. Så lad os sætte det hele sammen. Altså, nu er noget af det lidt skævt, ikke? Så hvis vi lige pludselig skal løfte futterne for fyrværkeriet, så går det nok. Så tænder vi den her. Fancy fyrværkeri. Så beder det nytår. Den er altså bare sej. Men der. Hallo, vi når jo ikke at kigge på det hele. Jo. Sådan der. Wow. Den der, det er min yndlingsraket. Den er blå og grøn, og den glimter. Hvad er det der for en? Den er altså også sej. Det er den altså. Jeg bliver lidt skuffet over... What? Nej. Den ser jo knap nok bange, og den der, den flyver ned igen. Nej, det var den der, der var min yndlingsraket. Jeg kan bare ikke huske, hvilken en det er. Sådan, så fik vi da også lige fyret den af. 2021, og goodbye til 2020. Hvorfor tænder du ikke? Har jeg ikke sat ild til dig? Er du bare blevet svigtet? Nej. Ej, den er smuk. Jeg skal ikke have den der 2021 igen. Jeg blev altså lidt forskrækket. Den skal ikke sige, at den er færdig, og så lige pludselig sige, nej, jeg var ikke færdig. Her, der er brag lige dit ansigt. Jeg synes, den her, den er lidt fancy.
Den har ansigt på og sådan noget. Så hvis vi lige tager alle dem, vi kan godt stå ved siden af og fyre af, ikke? Vi behøver ikke... Udover selvfølgelig, at man stadig godt kan blive lidt forskrækket, selvom det ikke er rigtig farligt. Wow, de er virkelig pæne. De må godt have skudt nogle flere gange, men de var virkelig pæne. Oh, hønsene har heller ikke opdaget det nytår endnu. Hvad kan vi sætte ind til dem? Gud, der kunne vi da godt lige sætte en kage ind til dem. Eller et par stykker måske. En proper boy. Og så sætter vi også lige en 2021 derind til dem, ikke? Ellers så ved de jo ikke, hvilket år det er i, når de bare bor inde i en skal, vel? Okay, lad os sætte ild til det hele. Jeg kan ikke nå det hele, men jeg prøver. Gør et godt forsøg, synes jeg. Så lad os tænde den her. Sådan der, hønsemus. Godt nytår! Jeg tror, de har opdaget det nu. Hvis de sov, eller de var i vinterhi eller sådan noget, så... så er de i hvert fald vågnet nu. Prøv lige at se. Der står 2021 lige nede i ansigtet på dem. Er du færdig? Du er helt færdig. Jeg ved ikke med den her, om den er færdig. Det ved jeg ikke. Den virker færdig. Kan jeg sætte mig op på gyngen her? Nej, det kan jeg godt nok ikke. Og det kunne jeg. Der står en mere af de her meget seje tanke her. Den synes jeg også lige, vi skal springe i luften. Lige der. Kom nu. Ja, den ramte så ikke tanken. Men det kan også godt være, at der slet ikke er noget farligt nede i tanken. Hvad sker der, hvis vi står oven på noget, som vi springer i luften? Hvad nu, hvis vi bare sætter en masse af de her nede i? Ej, jeg håber virkelig ikke, mit spil det crasher. Kunne I lige forestille jer det? Nej, det her det bliver så vildt, det her. Og jeg har tænkt mig at blive stående heroppe. Hvor er jeg? Okay, jeg blev simpelthen stående på jorden. Hvad springer i luften? Jeg er med på, at der er noget, der springer i luften, men... Vent, nåede den helt derovre til ham der, Tim? Hold da op. Det var da godt nok et par stykker, vi fik springet i luften der. Er det her mødingerne egentlig? Er det ikke der ligger hundebag og kolort og sådan noget? Kolort. Jeg savner kolort. Hvem kan huske kolort? Sig lige til, hvis du kan huske kolort. Der ligger en motorsav. Ej, den kan vi så ikke lige bruge til noget. Og der er også lige en brønd her i tilfælde af, at der er nogle brænde, vi skal slukke. Men jeg tror, at de alle sammen slukker sig selv. Det er fint. Det er slet ikke nødvendigt. Man skal ikke kaste med sten, hvis man selv bor i glashus. Hvad nu, hvis vi prøvede at smadre det her glashus? Hvis vi bare puttede en hel masse kager og ting og sager ind? Og så bare sat ild til det, og så kan vi se, om vi kan få huset helt til at smadre. Ligger altså noget hernede og er tændt. Eller sådan et eller andet. Jeg sværger, jeg har ikke tændt noget. Jeg har kun gået på det. Så prøv at se, det ligger og bevæger sig. Og det kan ikke komme ud. Ej, jeg er altså lidt bange nu. Vi skal lige sætte nogle flere af dem her. Og så måske også lige nogle køkkenruller her. Og så prøver vi lige at tænde det. All right. Er I klar til, vi tænder det her? Jeg er overhovedet ikke klar. Men vi starter lige med at tænde den her. Okay, vi skulle ikke have lov til at se det. Nej. Ja. Jeg tror basically, jeg er ved at brænde computeren af lige nu, fordi jeg virkelig har stået på frosset skærm i sådan en halv minut eller sådan et eller andet. Okay, det her det er det vildeste, jeg nogensinde har lavet i det her spil. Ej, men nu er det pænt. Nu er det rigtig pænt. Men hvorfor siger man det der med glashuset? Fordi glashuset, det står altså intakt. Okay, ja, det har fået et par skrammer og sådan noget måske.
Men tingene herinde står bare stadig sådan her. Okay, det der, det var lidt uhyggeligt. Jeg var faktisk lidt bange der. Wow, den der er ikke engang tændt endnu. Lad os lige sørge for de. Det skal vi da. Sådan der. Fantastisk. Sikke en performance. Jeg er lidt skuffet over, den der høbal ikke bare bliver skubbet til side. Nå, nu er der i det mindste ild i den. Det var der på tide. Juhu! Den har vandt sig om, så den skyder op i luften. Ej, den er virkelig pæn, den der. Det er den. Men faktisk, jeg vil sige, i forhold til det her fyrværkeri, ikke? Nu er det ikke fordi, jeg som regel skildrer med, hvilke holdninger jeg har og sådan noget. Men jeg har faktisk gået så langt som at skrive under på det lovforslag, der handler om, at fyrværkeri skal være forbudt at sælge til private. Fordi jeg synes, det kunne være fedt, hvis der var sådan officielle fyrværkerishows, og så kunne man kigge på det på den måde. Men når der er så mange, der bare står og fyrer af privat, så er det skide dårligt for miljøet, og det er skide farligt. Og jeg synes, vi skal lade være med det. Prøv lige at se, når jeg hopper, så kan jeg se, at den her den flyver, men jeg kan godt nok ikke se mig selv. Og jo, det er fedt nok at kigge på fyrværkeri og sådan noget. Der er sikkert rigtig mange, der bare elsker det og synes, det er fedt. Men er det virkelig risikoen værd? Kunne man ikke opnå samme glæde på andre måder? Det synes jeg altså. Og med de ord, så vil jeg tage sådan en rev og sætte den her ind. Men sker der ikke noget? Jo, nu sker der noget. Doj, men det gør vi lige igen. Et par stykker af dem. Der er lige hele huset nu. Jeg sælger lige alt til den her også. Ej, det er smukt. Det er simpelthen bare så pænt. Men jeg ved ikke, måske har jeg også bare været mere imod fyrværkeri i år, fordi jeg har oplevet, at jeg bor et sted, hvor folk synes, det er fedt åbenbart at skyde fyrværkeri efter andre. Og jeg ser på Facebook, at folk brokker sig over det og sådan noget. Og det synes jeg bare er virkelig forfærdeligt. Altså, det er jo nærmest et våben, og der bliver nærmest ikke gjort noget ved det. Så det synes jeg virkelig er utrolig ubehageligt, at jeg kunne være ude for det. Der er også fyrværkeri, der springer lige uden for mit vindue nogle gange, og det er altså heller ikke særlig sjovt. Der er nogen, der ikke helt forstår det der med, at fyrværkeri, det skal op i luften og bare flyder det af, sådan at det skyder vandret hen af jorden. Altså, det er jo ikke sådan, det er. Jeg synes, det er meget uansvarligt, at børn vokser op med selv at kunne fyre fyrværkeri af. Det er der sikkert mange af jer, der har prøvet, og jeg synes ikke, det er ansvarligt, fordi så når man lige bliver gammel nok til at gå ud selv, så tager man noget fyrværkeri med, og så står man der og fyrer fyrværkeri af uden sine forældre, og så lige pludselig så går det galt. Okay, der er lige noget, der går op for mig. Er det egentlig federe, når jeg bruger den her lommelygte? Fordi jeg kan ikke så godt lide, at den lyser en cirkel, men samtidig, det er godt at kunne se noget, ikke? Det er lækkert nok. Nå, skal vi lige gå ind? Altså, det er jo nytår, ikke? Eller det vil sige, det har været nytår. Vi har et par bordbombe til overs. Lad os lige bruge dem. Vi tager sådan en Mr. Beats her, og så sætter vi den simpelthen lige her, og så skal vi sætte ild til den. Sådan der! Godt nytår! Wow, mand! Øj, den var pæn. Den var rigtig pæn. Hvis de skal lave en til mig også, ikke, så skal den også have de her farver. Eller, det ved jeg ikke. Måske grøn og hvid. Måske sådan lidt pandafarve. Jeg ved godt, panda er ikke grøn, men de spiser bambus. Så er der hvid og grøn. Og panda. Åh nej. Der er lige noget, der er gået op for mig. Nu har jeg fyret mega meget fyrværkeri af, og jeg har nærmest ødelagt min computer og ødelagt spillet. Og jeg har ikke haft sikkerhedsbriller på. Åh nej. Jeg er jo blind. Det siger der sig selv, at når man får så meget fyrværkeri i øjnene, så bliver man blind. Det skulle jeg have sagt mig selv. Åh nej. Jeg havde lige glemt det. Det er ikke så godt. Så venner, jeg har lige taget til øjenlægen, og øjenlægen kunne desværre ikke reparere mine øjne, men jeg har fået et par nye, tror jeg. Sådan fungerer det heller ikke rigtigt i virkeligheden. Der, hvis man ikke kan se noget, så kan man altså ikke se noget. I hvert fald i de fleste tilfælde. Jeg tror, jeg vil ind i denne her, fordi jeg tror gerne, jeg vil pynte lidt op til nytår. Ja, vi skal sætte nogle pæne dekorationer af en art. Ja. Flamingoflora, der har vi slet ikke fået med. Du står der, og du har hele familien i stallen her. Og det er Flamingo Fanny og Flamingo Frans og Flamingo Frederik. Og til slut, familiens overhoved, Flamingo Finn. Nå, nu skal vi have pyntet jeres bolig op. Der er lige en madkasse herovre. Dem står der lige et par stykker af. Hvad skal man egentlig bruge dem til? Det var ikke meningen, jeg ville have den der faktisk. Der var for mange af dem. Vi skal lige have dem op i en bunke her. Sådan der. Ja. Dem her, det er jo sådan lidt julepyntsagtigt. Hvis vi tager dem, og så sætter dem hele vejen langs her. Ej, hvad er det for noget? Jeg troede, jeg havde sat den på kanten her, og så hænger de bare midt i det hele. Ej, men det gør heller ikke noget. Bortset fra, nu kan vi jo ikke sætte dem i samme længde. Nej, nu hænger den et andet sted.
Lyskæden er alle vejen. Meget flot lyskæde. Den var super god. Indtil jeg flyttede mig. Og har lavet 3 rækker nu. Øv, det så så godt ud til at starte med. Men der står noget på den her halvøjse. Der står slow. Oh, what? Vi kan gøre det sådan. Vil det så sige, at hvis vi gør sådan, at så sker der... Oh nej, det var en forkert rækkefølge. Så sker der det, at der er kortere tid imellem. De springer, måske. Hvorfor vidste jeg ikke det? Nå, nu sætter vi alle dem her sammen. Eller nogle af dem måske. Okay, lad os prøve at forfjede dem her af. Ej, vi starter lige med en af dem, som ikke sidder fast til nogen. Bare lige for lige at se, hvad det er for noget. Åh, oh, det er dem, der cracker helt vildt. Okay, det her, ikke? Det bliver festligt. Det var ikke den der, vi skulle fat i. Vi tager fat i denne her. Wow! Og det er nice, det her. Indrøm lige, at det er nice. Det var som om kæden den bare eksploderede. Eller det var ikke som om, det var rent faktisk det, der skete. Var det ikke flot, flamingoflora? Hvem var flamingoflora? Var det hende her? Flamingoflora, var det ikke flot? Men hvor er pizzaen egentlig? På et andet map, der var flere pizzaer, vi kunne tage. Og nu er jeg altså blevet sulten, og jeg har ikke fundet noget pizza endnu. Er det her toilet? Oh, what? Vi kunne åbne døren. Det er rent faktisk et toilet. Der ligger noget dernede. Det er bare græs, tror jeg. Ved I, hvad vi skal lave nu? Vi skal lave et bumpet lokum. Vi sætter en doom-boom ned i. Sådan der, bumpet lokum. Kom nu. Nej, vent, lad være med at sige, det er en fuser. Det var ikke en fuser. Hold da op, det var en ordentlig en, den der. Det er sådan, at det lyder hver gang din mor på toilettet. Din mor jokes, det var sjovt. Det var overhovedet ikke sjovt. Jeg kender ikke din mor, sorry. Okay, så nu er jeg på vej væk fra farmen, og jeg tænker, jeg vil prøve at se, hvor langt jeg kan gå væk. Wait! Der står bare grøntsager ud midt i det hele her. Ej, helt ærligt. Så er vi godt nok kommet langt ud i landet, når vi er helt derude, hvor grøntsagerne kan flyve. Okay, jeg har en følelse af, at vi bare kan gå for evigt her, fordi nu er jeg altså ret langt væk fra farmen. Lad os lige gå op på toppen af bakken her. Nu tror jeg simpelthen, jeg er helt op på toppen, og farmen den ligger lige dernede. Okay, hvad skulle jeg heroppe efter? Det kunne være, at vi kunne tage nogle raketter, og så kunne vi skyde dem ned til byen. Kan man godt det? Okay, lad os tage og prøve at føre dem her, ikke? Vi skal lige sætte dem sammen, det gør vi her. Vi sætter den på fast. Eller gør vi? Det ved jeg ikke. Måske kan vi prøve noget andet bagefter. Okay. Er I klar? Fordi så siger vi godt nytår, farmby, eller ranchby, eller hvad det var. Og jeg glæder mig. Øj, det var den flotte, den her. Men var det den eneste, der bare ikke sad fast til nogen andre, eller hvad? Ui, nej, Japan. Ej, det er godt, det her. Og nu blev de sidste to altså også videre af. Men de nåede ikke helt ned til byen, men det er rigtig fedt. Man kan se meget mere, når det er hernede. Ja, jeg kunne godt tænke mig at gøre det samme igen, men hvor de så bare skyder lidt længere op, måske. Hold nu op, vi har mange lag af raketter nu. Og så gør vi det, ikke? Og så sætter... det var ikke det, jeg skulle endnu. Jeg skulle bare lige sætte dem sammen. Så sætter vi lige alle dem her sammen, ikke? Eller så mange af dem, vi lige kan nå. Og så tænker jeg, at vi prøver at sætte et lag af de der Viper 20 også. Den her, den hedder bare Viper. Så også lige over fra den anden side af. Så tager vi den her også. De står ikke lige over. De skal stå lige over, sure. Okay, lad os sætte dem ind i os. Okay, jeg tror, at de fleste de sidder fast i nu. Lad os prøve at tænde den yderste Viper 2 her. Wow! Ej, hvor er det pænt! Det er helt vildt. Wow! Øj, det er sindssygt. Det ligner nærmest en hel snestorm. Ej, den var god, den der. Det var virkelig pæn. Det kunne jeg godt lide. Det kunne jeg godt tænke mig at gøre igen. Hvad nu, hvis vi tager hele vejen herover fra, og så sætter en række af raketter hele vejen ned til byen? Det kunne være nice. Så skifter vi sådan en gang imellem.
Okay, nu er vi altså kommet helt ned til vejen, og jeg tror, vi har nok for nu. Jeg tror, vi skal gå i gang med at sætte den her sammen. Og så måske vi lige skal sætte den på lidt længere tid, fordi ellers så springer det hele jo i luften på samme tid. Det er jo ikke rigtig meningen. Vi sætter den på medium. Så nu har vi hele den her lange række af fyrværkeri, der går helt derned til. Lad os prøve at tænde den aller første. Wow! Og det ser pænt ud! Se, det er jo lige sådan, der en fyrværkerirække skal være, ikke? Hold da op! Det er mega smukt det her. Der er nogle af dem, der ikke tænder dog. Øj, alle mine flotte viber-raketter. De er så... Oj. Den gik ikke godt, den der. Og der er også mange af dem her, vi ikke har fået tændt. Men der er også mange af dem, vi har. Jeg synes, det er ganske godkendt, det her. Jeg ved ikke, dem der med røgskyerne, de er måske en lille smule fæsende. Så er vi nået til USA-raketterne. Wow, de er så også pæne. Okay, så dem her, de blev fyret af instant, så der kunne man godt se, der var lidt en forskel. Nej, vent, det var nedefra, var det ikke? Måske stod de bare meget tæt der. Det er i hvert fald ikke så instant lige nu, men det er også meget godt, fordi så kan man nå at se det hele. Hvilket er super lækkert. Det ser da mega godt ud, det her. Så er vi nået til dem her. De er gule. Oj. Men hvad? Oj, det er fordi, de står mega tæt, så det ligner bare, de bare flyver op lige efter. De flyver lige op lige efter hinanden. Ja, okay. Nice. Og vi er videre til de grønne. Puha, der er langt ned til den der. Oj, de er rigtig pæne, dem der. Men hvorfor flyver de derover? Det er mærkeligt. Det har I ikke fået lov til. Puha. Dem der, det er bare sådan nogle røgbomber. Ej, dem har vi mega mange af. Prøv lige at se. De siger ikke engang bang eller noget. De siger bare... Sker ingenting. Dem glæder jeg mig til, at vi er over. Så skal vi ned til dem her nemlig. Vi kan bare lige tænde den med det samme. Det er en fantastisk farmor. Ej, fantastiske farmor er altså heller ikke super spændende. Hun er bare gul. Så er det den her fantastiske farmor. Oj, de er så lilla. Og så er vi nået forfra med de rigtig spændende og rigtig dyre raketter igen. På det tidspunkt her, der satte jeg ikke så mange ved siden af hinanden. Deroppe, der var flere ved siden af hinanden, men så tænkte jeg, okay, hvis vi skal helt dernede, så skal jeg begynde at spare lidt på raketterne, og så skal der lidt mere afstand imellem, ikke? Men det er super smukt. Men jeg tror altså også, at vi er ved at nå igennem naboens fyrværkeri og hvad der ellers var i nabolaget. Så vi starter med at sætte ild til pølsevognen. En god start. Er der kommet mere fyrværkeri siden sidst? Der er en, der er låst. Den kan vi ikke bruge. Ej, prøv at se. Der er kommet et 2022 batteri. Det skal vi da stensikkert lige starte af med, eller starte ud med. Kan vi sætte det nedenunder? Nej, den der vil jeg ikke have. Væk med dig. Så skal vi have lighteren frem igen, og så skal vi da godt nok lige sætte ild, eller sætte fyrværkeri til hotdog-stationen. Prøv lige at se. Nej, du kan da ikke bare skyde lige igennem. Ej, der står 2022. Du kan ikke skyde igennem pølsevognen. Det kan man ikke. Så vil jeg sætte ild til selve pølsevognen. Det kan vi heller ikke. Ved I hvad, vi finder noget, der springer i luften, ikke? Kanonslag. Ej, der er flere ting, der er låst. Og der var der heller ikke røgbomber sidste år. Men der var en, der var fuldstændig sindssyg. Og jeg er sikker på, at jeg kan huske, hvad det var for en, når jeg finder den. Doom boom. Den kan jeg huske, vi satte inde i huset. Jeg blev så forskrækket over den. Kan vi ikke sætte den hernede? Vi sætter den der. Og så sætter vi også en, som står op. Yes. Så lad os få fyret af for den. Vi tænder bare den ene. Det burde være nok, ikke? Sådan. Vi sætter ild til hotdogstationen. God start. Hvad med den her? Kan vi sætte en køkkenrulle fast til den? Vi sætter en masse køkkenruller her. Ved I hvad? Det er kanonslag. Kan vi nøjes med den ene? Så. Oj! Er der en tilbage? Det var den, der var langt væk. Vi kunne ikke springe brandhanen i luften. Det var trist.
Men ved I hvad? Der er sikkert masser af andre spændende ting, vi kan springe i luften. Vi kan starte med at sætte nogle raketter op her i parken. Fear of the Dark, den lyder virkelig ond. Dem sætter vi et par stykker af, ikke? Vi laver et fyrværkerishow, ligesom det, jeg lavede i Planet Coaster i går. Der holdt vi altså afslutningsfest, fordi det var ved at være tid til at slutte af med serien, fordi det var jo julemandens juleland. Det kan vi ikke fortsætte efter jul, så den er slut nu, og den sluttede vi af med et brag. Sådan der. Ved I hvad? Jeg vil gerne sætte de her sammen, fordi så kan vi gøre sådan, så de alle sammen de springer i luften. Bum, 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 bum. Det bliver en kæmpe nytårsfest, det her. Ej, tror I også, vi kan finde en flamingo i år? Jeg kan huske sidste år, jeg redde en flamingo fra det brændende hus. Okay, jeg tror, vi har tændt alle sammen. Så skal vi bare sætte ild til en. Kan vi sætte ild til en af dem i midten, og så tænder den måske begge veje? Ja, yeah, helt sikkert. Hey, hvor fint. Der er en smiley. Næh, hvor dejligt. Det går lidt langsomt, må jeg indrømme. Vi skulle nok have haft flere. Men det er fedt. Det er super fedt. Vi skulle også have haft nogle batterier. Dem her, ikke? Masser af de her 2022 batterier. Vi kan dreje den alt muligt. Så mangler vi bare lige den der. Ej, den var lidt fesen. Det var den. Jeg synes ofte, man bliver skuffet over fyrværkeri i virkeligheden. Sådan nogle raketter, som bare koster mega meget. Og så laver de bare sådan en lille prut. Og så er den død. Ej, ho. Jeg glemte at connecte dem. Nu er jeg jo travlt. Ej. Nej. Okay, det der, det er smukt. Det er altså en værdig måde at sige velkommen til 2022 på. Nu vil jeg ikke se, hvad for nogen jeg tænder, og hvad for nogen jeg ikke har. Det var totalt dumt det her. Hvad sker der, hvis jeg står ovenpå den? Ah! Jeg blev skubbet væk. I det mindste mistede jeg ikke hænderne. Ej, det er flot det her. Vi skal videre, vi skal finde noget fedt, vi kan springe i luften. Nogle mennesker, jeg siger ikke mig, for det er absolut ikke mig, men nogle mennesker elsker bare at springe sådan nogle container her i luften. Der bliver altid brændt container i nytårsaften. Jeg forstår det ikke, jeg forstår simpelthen ikke, hvorfor I gør det, men nu skal jeg lige se. Altså, er det så fedt? Det er det ikke. Det kan jeg godt afsløre. Det er lidt ærgerligt, at vi ikke kan putte den ned i. Kan vi tænde den? Nej, jeg kan ikke nå. Det ved jeg simpelthen ikke lige, hvordan jeg kan komme til at nå den. Ej, nu er jeg væltet containeren. Sådan. Næh, sikke en fest. Var det en fuser? Det var ikke en fuser. Det var overhovedet ikke en fuser. Oh my god, sådan der, der gik ind i containeren. Ej, hvor cool. Hvad med den her? Stop med at prutte det i hovedet på mig, altså. Fik jeg den overhovedet tændt? Jeg ved det ikke. Det giver lige pludselig stærkt. Jeg kan godt lide dem her. De er sjove, man ved aldrig, hvad der kommer op af dem. Men der er jo ikke kun fyrværkeri i det her, vi kan springe i luften. Vi kan jo også gå her, og så kan vi tage dem her. Propane tank. Der er mange af dem med forskellige farver. Så kan vi gå herover, så kan vi springe banken i luften. Herinde ved hæveautomaten. Jeg så faktisk, at der var en flamingo, så måske vi kunne tage Flamingo Flemming med. Men jeg skal lige springe banken i luften. Er den tændt? Ej, jeg forstår det ikke. Jeg ved ikke, er den tændt? Ej, jeg er mega bange for bare lige pludselig at blive mega forskrækket. Okay, sådan der. Den forsvandt fra banken. Okay, okay, okay. Så alt ud over hæveautomaten gik i stykker. Lækkert. Men så må pizzaen da også være færdig. Er der snart pizza? Okay, det var en god start. Det er nogle af de fede dem der, ikke? De springer sindssygt meget i luften. Åh, vi skal over og springe politistationen i luften. Vi kan ikke rigtig komme der ind. Det er lidt træls, vi ikke kan komme der ind. Jeg ville så gerne. Nå, men så er det vores fornemmeste opgave, at der ikke sker noget med politistationen. Hvis vi alligevel ikke kan komme der ind. Vi får Flamingo Flemming til at holde vagt hele vejen rundt om, så der ikke kommer nogen og springer politistationen i luften. Det skal de ikke bryde sig om. Ej, en container, den kunne vi godt sætte ild til. Vi kan bare flytte den først, ikke? Hov, halvdelen af dem her, de flyver jo. Det var jo ikke meningen. Ej, Flamingo Flemming. Hvorfor er der hul i jorden? Jeg forstår det ikke helt. Måske kunne vi lave endnu mere hul i jorden, hvis vi bare putter en hel masse af dem her ned.
Tror jeg, mit spil kan holde til det år? Jeg kan da i hvert fald huske sidste år, da vi skulle slutte af. Der havde jeg sat så meget, at mit spil det bare slet ikke kunne. Min computer kunne ikke klare det. Okay. Vi tænder lige en af dem her. Ja, sådan. Sådan. Jeg skal væk herfra. Yes, sådan. Sådan. Kæmpe hul i jorden nu. Stopper den nogensinde? Hold da op. Der gik der godt nok ild i træerne der. Ej, se, der er gået hul indenfor, men ikke der, hvor vi satte ild til. Okay. Men indenfor, venner. Vildt nok. Hvad sker der, hvis man putter det ned i vandet? Kan man godt det? Kan vi hoppe ud i vandet? Ja, så svømmer vi. Jeg vil gerne have den der. Åh, den faldt ned på vandoverfladen simpelthen. Vi putter lige sådan hele vejen herover til, ikke? Så kan vi nemlig stille os her på god afstand. Lige tage den ild til dem. Ej, hvor fint. Ja, sådan. Ej, puha. Man bliver helt køresyg. Nej, stenen forsvandt ikke. Den er der. Vildt problem. Hvordan kommer vi op igen? Kan vi hoppe op her? Det kunne vi godt. Okay, det var gennemtænkt. Savnet. Har du set Karls søn? Hvordan ser han ud? Og hvem er Karl? Og hvem er hans søn? Nej, det har jeg ikke. Det tror jeg simpelthen ikke på. Nej, der er en åben container. Det er jo det, jeg har drømt om, lige siden jeg gik i gang med at spille i dag. Vi putter noget derned, ikke? Herrefødder eller tær. Masser af herretær. Det var lidt mystisk. Vi fylder den her container op, også med cock and rolls. Cock and roller. Ja, fyld op med det. Ej, ikke udenfor. Containeren kaster op. Og røgbomber. Ja, tak. Det vil vi gerne have. Vi kunne også godt lægge nogle raketter hernede. En okskaber. Den synes jeg ikke lyder bekendt. Upsi. Der er plads til dem. Ej, ned igen. Stop lige ned i containeren. Hvorfor lyder det, som om der er fyrværkeri af et sted? Ej, stop. Er der noget derovre? Ej, jeg kan ikke se det mere. Det var mærkeligt. En fontæne. Den skal vi have herude. Men også et par stykker ned i, fordi de ser ret fede ud. Vi skal have fyldt den her op. Småting. Hvorfor? Småting? Det er da bestemt ikke småting. Den er kæmpe lang. Hvad er det her? Thundershots? Nå, det er da de der... det er dem der, hvor en af dem hedder PewDiePie. Og Mr. Beats. Den her kan jeg huske, den var vildt flot. Dem skal vi have ned i. Ej. Altså, lad lige være med at sprøjte raketterne op. Der skal være plads til jer alle sammen. Okay, måske vi bare skal tænde den nu. Vi har alligevel også masser hernede, ikke? Vi tænder lige en af dem, der sidder nederst, tror jeg. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad vi gør. Hvad har jeg tændt? Har jeg tændt noget? Jeg tænder den der. Det er lige, hvad vi kan nå lige nu. Så, hvad så med resten? Åbn et sørst! Åh, min computer er et bæst! Min computer er et bæst! Den kan tage det! Jeg har altså også fået nyt grafikkort siden sidste år. Men nu kan vi ikke se noget. Nu er der røgbomber over det hele. Nej. Nej. Hallo, min container. Jeg skulle ikke have sat alle de der røgbomber. Altså, vi glemte den der. Den skal vi også lige fyre af. Ej, den er flot. Den er mega pæn. Og kæmpe stor. Den ramte næsten jorden. Hvad fik vi sprunget den her i luften? Ej, der er stadig røgbomber tilbage, og dem her, de er fuldstændig gået... Nej, men de er blevet affyret. De forsvandt nu. Det hele forsvinder nu. Vi er færdige. Det var fedt, det der. Hvis vi kan finde flere åbne container, ikke? Så kan det være fedt. Eller andre huller, vi af en eller anden årsag kan putte fyrværkeri ned i. Det der var ikke en succes med de der huller. Ej, prøv at se, der er enten røgbombe herovre. Jo, jeg tror, den er brugt. Og kan I huske derude på den der farm... Det var en video, jeg lavede lige da vi var kommet ind i januar, tror jeg. Der spillede jeg det andet map, der var en farm, en bondegård. Og der var sådan en kæmpe kugle, som bare sprang mega meget af luften. Det var fedt. Kan jeg vide, om vi kan finde sådan en? Ved I hvad? Der er så mange huse, og vi kan ikke gå ind i dem. Så nu vil jeg bygge mit eget hus af fyrværkeri. Det virker som en god idé, synes I ikke det? Den her Blue Velvet, den flot husfarve. Det er nogle gode mursten. Ikke så god til at lægge dem lige dog. Men vi skal nok få det gjort. Vi skal nok få det gjort og få lavet et fedt hus ud af dem her.
det ser altså ikke så godt ud med mit hus. Det er nærmere blevet rundt, men det var mest fordi, det var svært at gøre sig umage. Det var meget firkantet nede i bunden. Nu er det sådan blevet lidt rundt. Det er lidt ligesom, hvis du prøver at tage sådan en rundpind, og så strikke noget firkantet. Du kan ikke, det kan ikke lade sig gøre. Det bliver også bare rundt. Ej, hvad er det her? Ox wanna go. Den er flot. Det er vores have. Det er sådan nogle træer, vi har ude i haven, ikke? Hov, den der kom til lige til at svæve. Det var ikke så godt. Så flotte træer til haven. Ej, det der ligner mere træer. Jeg har lidt svært med det der hus der. Jeg ved ikke helt, hvordan vi skal få tag på huset. Fordi jeg er bange for, at det ikke går. Jeg tror simpelthen ikke, det går. Men vi kan lave et nyt lag med dem her, fordi de ligner lidt... Det er lidt nogle andre mursten. Stop. De har lidt et andet look, ikke? Men det er samme mønster. Det er også rød og hvid stribet. Ej, nej, nej. Nu væltede det. Ej, altså... Det er jo verdens dårligste hus, det her. Nu er solen ved at stå op. Ja, det gider jeg ikke finde mig i. Hvad er det, vi gør der, så vi går herind? Dag-nattidsværktøj. Jeg vil gerne se dag. Nej, jeg mente nat. Jeg vil gerne have nat. Wow, tiden går mega hurtigt. Stop! Nu er det nat igen. Sådan der. Jeg vil gerne tænde mit hus, fordi det er ret dårligt. Vi tænder ham der, og så ser vi, hvor meget der bliver tændt af det, ikke? Nej, hvor fint! Mit hus eksploderer! Det var jo lige det, vi altid havde drømt om. Vi vil også gerne lige tænde træerne. Ej, lad være med at skyde herover. Det gik lige så godt, ikke? Ej, det er mega smukt, det her. Det er et flot hus. Altså, jeg kan slet ikke se dem her. Jeg ved ikke, hvad de gør. Åh, det er måske det orange. Og så resten bare blot. Ej, hvor fint. Wow! Ej, man skal ikke bruge sommer at hoppe oven på dem. Skete det der lige? Hov, vi glemte dem her. Tænd dig. Eller dig. Måske er de blevet brændt af. Nej, den der var ikke. Hvad kan du? Åh, du er sådan en grøn en. Okay. Nu vil jeg se, hvad den her kan. Åh. Det er bare sådan en der. Altså, jeg havde virkelig sat mine forhåbninger op efter den her, fordi... Det ligner en kæmpe fuckfinger, ikke? Åh, okay. Ja. Der fik jeg også lige en kæmpe fuckfinger for at være blevet skuffet over den, kan man så sige. Fordi den fortsætter der bare, og så bliver det der kæmpe stort. Hold da op. Åh, oh, ja. Tænder lige resten, og så går vi vores vej, ikke? Nu har vi sådan ligesom fyret vores hus af. Så var det jo ligesom det. Ej, det ser meget godt ud, når der er mange af dem, ikke? Ej, hvor fint! Beautiful. Vi skal finde noget andet, vi kan springe i luften. Hvad var det her? Jeg hoppede bare, så lige pludselig var ind i et hul. Nå, det var et nederen hul. Oj, venner. En tankstation. Det ved I godt, hvad det betyder. Det betyder, at de er fulde med benzin. Og benzin, det er meget sprængfarligt. Skal vi starte med butikken? Vi putter en masse festfyrværkeri ind til tankpasseren, fordi han skal også have en hyggelig aften, ikke? En masse af de her Markipliers. Er der ligger en pizza? Oh, vi skal da redde pizzaen. Det gjorde vi da også sidste år, gjorde vi, ikke? Vi skal tage pizzaen, og så tager vi den med udenfor. Så er der snart pizza, ikke? Nej. Der. Så ligger den klar til, når vi skal underholdes. Ej, alle dem her. Jeg har slet ikke prøvet alle dem her før. Altså, jo nogle af dem, ikke? Men ikke alle sammen. Dem skal vi have. Vi skal også have nogle af de her propane tanks, fordi det er altid dejligt, ikke? En fontæne. Også lidt af dem udenfor. Det er sådan lidt hyggeligt, ikke? Kanonslag. Masser af doombooms. Er der nogen, der gemmer sig ude bagi? Ej, vi kan putte sådan nogle her ude bagved. Det kan man godt. Og så selvfølgelig en masse batterier. Det skal vi også have. Boom. Så er der den slags. Så skal vi have den kinesiske mur. Også i den grad. Dragebatterier. Ja, et par stikker af dem. Tykke bil. Ja, ja. En messenger. Det er også en af de der USA-farvede, jeg forstår det ikke. Det er ikke så nytårsagtigt. Ej, se, der er et græskar. Ej, hvor hyggeligt. Det skal vi til at springe i luften. Den her beehive, det tror jeg altså er mit yndlingsbatteri. Jeg synes bare, den er fed. Altid. Ej, prøv lige at se. Vi har næsten fyldt hele tankstationen op. Prøv lige at se. Hvis vi gør det her, så kan vi skyde med batterier. Sindssygt. Og så selvfølgelig også nogle af de her 2022-batterier, fordi det er trods alt 2022, vi er på vej til at sige velkommen til, ikke? Så... Hvad foregår der? Hvorfor lyder det, som om der er gået fyrværkeri i gang? Det er der altså ikke.
Det håber jeg ikke, fordi jeg skal ud herfra. Men jeg kan ikke komme ud. Hvad foregår der? Er der noget, der er tændt? Hvad tror I, der sker, hvis jeg prøver at springe noget af det her i luften, bare sådan, så jeg lige kan komme ud? Måske hvis jeg skyder den der propane tank der. Hvis jeg lige tænder den, tror I, så den kan skyde mig ud? Og det virker som en dårlig idé, det virker som en rigtig dårlig idé. Okay, det var der computeren stod af. Jeg kom i det mindste udenfor. Sådan. Hold da op. Det kunne den ikke lide. Ej, jeg havde tænkt mig, at vi skulle tage selve tanktingene bagefter. Helt ærligt, I kan ikke springe hele byen i luften. En ting ad gangen. Hold da op, det bliver godt nok skudt rundt. Okay, der kommer et skilt. Skilt incoming. Eller nej, vent, det var tag. Var det et tag? Jeg ved ikke. Hold da op, det stopper aldrig igen. Prøv lige at se, det blev skudt helt ud i den anden ende af byen. Og det fortsætter bare. Okay. Jamen, gå amok. Er der overhovedet noget tankstation tilbage bagefter? Øj. Det er så spændende at se, hvornår det stopper. Måske stopper det aldrig. Måske fortsætter det bare i en uendelighed. Ej, prøv lige at se. Okay. De startede simpelthen lige der til sidst. Stille og roligt. Der er ikke mere tilbage. Men tankstationen er nærmest væk. Jeg vidste seriøst ikke, at man kunne springe væggene af. Ej, hvor vildt. Nu kan vi komme ud i baglokalet. Der havde jeg aldrig troet, jeg skulle ud. Wow. Det var sindssygt, det der. Jeg føler ikke helt, vi er færdige. Kan vi ikke springe den der i luften? Eller er der overhovedet noget i den? Sådan en enkelt. Den skal ikke flyve væk, vel? Okay. Det var sådan rimelig kedeligt. Det var i hvert fald ikke der, benzinen var opbevaret. Det var vildt nok. Det var det altså. I det mindste er der ikke sket noget med politistationen, fordi der passer Flamingo Flemming og hans familie på, ikke? Okay, ved I hvad? Jeg oplevede lige det vildeste. Jeg gik bare var i gang med at fylde en masse batterier herude på vejen, hvor at lige pludselig så besluttede mig for at pege nedad. Og så blev jeg bare ved med at klikke, og så lagde jeg mærke til, at jeg kunne faktisk komme sådan rimelig langt opad. Ej, nu falder jeg ned igen. Hvordan gjorde jeg det før? Det gik da helt vildt godt. Og hvis jeg lader dem stå i luften, så kan jeg da i hvert fald gå på dem på en eller anden måde. Kommer jeg overhovedet længere opad af det her? Kan jeg komme op på taget? Er det beregnet til at gå på? Der er der et tag der. Stensikkert, vi vil gerne op på det højeste tag, ikke? Er det her det højeste tag? Ej, hvor højt er det lige? Vi var der ikke næsten. Måske næste gang. Næste etage. Sådan. Vi fandt taget. Gud, det er da næsten det højeste tag i den her by. Ej, hvor vildt. Kan man kigge ned ad den her bygning? Ej, jeg er nødt til at sætte ild til noget her. Jeg er nødt til at sætte ild til noget herop. Jeg sætter ild til den der. Så kan vi kigge hele vejen ned. Og så se, om den måske sætter ild til den der. Gør den det? Hallo? Ej, det gjorde den ikke. Vi kunne sætte nogle af dem sammen. Sætter den der sammen med den der, og den der, og den der. Og så kan nogle af dem, ikke? Lige så langt vi lige kan nå. Vi kan ikke nå vildt langt. Nu kan vi ikke nå længere. Så lad os sætte ild til den her. Det var måske ikke den fedeste at stole på, at de kunne tænde hinanden, men... ja, det var da fedt nok. Vi kan lægge nogle ting ovenpå. Kan vi tænde sådan en her, og så smide den ud over? Hvis de bare ligger, så burde vi da godt kunne skubbe dem på... hov. Nej, vi kan ikke skubbe den. Ej, øv. Trist. Gå amok. Jo, prøv at se, nu tænder de her. Ej, fortsætter det. Det må det gerne. Men måske gør det ikke. Wow. Det er vildt flot, det her. Jeg tror, jeg vil hoppe ned igen. Det er ikke så fedt at være heroppe. Okay. Men prøv lige at se, jeg har bare pakket hele det her hus ind. Det kunne være fedt, hvis det var sådan nogen, der lige kunne antænde hinanden, ikke? Men det gør de ikke rigtigt. Så skulle jeg gå på den hele vejen langs her. Men det er heller ikke sådan nogen, der bare bliver skudt afsted, fordi de står stille i luften. Jeg tror, at dem, som ikke står stille i luften, sådan nogen som dem her, de bliver nemmere sådan skudt frem og tilbage. I hvert fald, hvis der er noget, der skubber dem. Er der det? Nej, ikke endnu i hvert fald. Så skal vi finde noget andet, der kan skubbe dem. Sådan en doom boom. Okay. Der skete noget.
de her doombooms, dem kan vi jo godt putte nogle stykker ind af. Oh, stop lige en halv, mand. Okay, de blev aftændt. Antændt. Jamen, så putter vi bare dem ind her. Masser af dem. Ej, hvor er det flot, det her. Det vasker ikke, det nytter jo. Ej, det larmer. Okay, rolig. Rolig nu, rolig. Oj, det er nice. Det var jo lige, hvad jeg altid havde drømt om, det her. Flere af dem. Ej, hvor er det pænt herovre. Men det er altså her i Fireworks Mania, hvor vi får opfyldt alle de fyrværkeridrømme, som vi aldrig nogensinde kan få opfyldt i virkeligheden. Fordi fyrværkeri, det er møgfarligt.